Nicolai Abildgaard var et kunstnerisk multitalent. Han var klassisk dannet hofmaler, såvel som åbenmundet systemkritiker i en politisk turbulent tid. En yderst belæst, kontroversiel, men internationalt anerkendt figur. Abildgaard gik på Kunstakademiet fra begyndelsen af 1760'erne. Her til side satte han uddannelsestrin, såvel som autoriteter, i det han sprang klasser over, og det til trods stadig udmærkede sig som en af de dygtigste elever på akademiet. Således vandt han den store guldmedalje, som udløste et rejsestipendium til Rom i 1772. 1772 var også året, hvor Struensee blev halshugget. En begivenhed, som Abildgaard begræd dybt, da han som ivrig tilhænger af de franske oplysningsfilosoffer og den franske revolution, var meget begejstret for Struensees politiske reformer, blandt andet indførelsen af ytringsfrihed. I Rom fandt Abildgaard hurtigt sammen med andre unge kunstnere, der ligesom han selv beundrede antikkens kunst og fortidens store mestre som Raphael, Michelangelo og Poussin. Men fortiden var svær at leve op til, og situationen blev ikke lettere af, at verdens første kunsthistoriker, Johann Joachim Winckelmann, prædikede, at antikkens kunst aldrig kunne overgås. Abildgaard og mange af hans samtidige valgte bevidst at udfordre kunstens dogmer for at vriste sig fri af traditionen og bemægtige sig et selvstændigt ståsted. Efter 6 år i Rom vendte Abildgaard i 1778 tilbage til Danmark, hvor han blev tilbudt posten som professor ved Kunstakademiet. I det efterfølgende år viste hans politiske engagement sig i en lang række politiske satirer, lavet sammen med Korsdik og Clemens. Abildgaard var en af initiativtagerne til frihedsstøtten på Vesterport, der hylder stavnsbåndens ophævelse, og i hans malerier går den franske trikolores farver, rød, hvid, blå, ofte symbolske igen. Sideløbende med de politisk lavede værker, påtog Abildgaard sig også bestillingsopgaver for kongehuset, og udsmykkede blandt andet riddersalen i det nyopførte Christiansborg Slot. Her lod han dog stadig sine politiske holdninger skinne igennem, f.eks. ved at skildre nogle af de danske konger som jævnbyrdige med folket. Christiansborg-billederne blev et af Abildgaards hovedværker, men i dag eksisterer kun 3 af malerierne samt skitserne, da slottet i februar 1794 brød i brand. Et syn, der efter sigende fik Abildgaard til at udbryde, "Der brænder mit navn." Som en konsekvens af, at ytringsfriheden igen blev indskrænket, og i skuffelse over, at Napoleon havde fået diktatur ud af folkets revolution i Frankrig, holdt Abildgaard inde med at lave politiske værker omkring år 1800. Det var dog ikke kun de politiske og samfundsmæssige begivenheder, der bragte Abildgaard skuffelser. I 1784 forlod hans kone, Anna Maria, ham efter kun 3 års ægteskab. Den efterfølgende retssag blev et hit emne i den københavnske sladder, og en medvirkende årsag til, at Abildgaard valgte at holde sig på afstand af det offentlige liv. En afstandtagen, der fik samtiden til at beskrive ham som menneskefjendsk, indesluttet og kynisk. Abildgaard var faktisk et eksklusivt gemyt, og han bekendte sig til den antikke græske filosofi kynismen, der har navn efter ordet kyne, som betyder hund. Da Abildgaard i 1803, 60 år gammel, blev gift med den kun 27-årige Juliane Marie Ottesen, fik han en langt lykkeligere tid end i sit første ægteskab. Det smittede af på en del af hans senere værker, hvor han dyrker antikkens erotiske litteratur og flere steder hentyder til sin nye familielykke. Abildgaard mistede dog aldrig sit bid. Kynismen var stadig til stede i hans billeder, og ofte brugte han hunde som symbolske figurer. Hunde, som flere forskere har tolket som en slags stedfortræder for den kyniske kunstner. Så selvom Abildgaard resignerede over for tidens politiske udvikling og tilbragte sine sidste leveår i en slags indre eksil, så gødede han til det sidste.